Jamen altså, hun ligger jo bare på sit plejehjem og rådner op, og er der ingen skid, jeg kan gøre. Jeg kan ikke tage fri fra arbejde. De behandler hende af helvede til, ikke? Altså, det gør de virkelig. Og hun ligger bare der i sit eget pis og lort og får sondemad, ikke? Og man kan jo ikke hjælpe hende med noget aktiv dødshjælp, det kan man jo ikke. Hvor fanden tager du ikke bare tager noget af det pis og lort, hun ligger i, og så kommer det ned i sonden? Ha! Det dør jo kraftede bag, mand! Ha! Ej! Ej!